Brøndby møder FC Vestsjælland på deres nu ikke helt så nye græstæppe. De fik jo ikke så meget ud af at have Hobro på besøg, der var kommet grønt græs under støvlerne. Så må vi se, om det går bedre mod FC Vestsjælland. Vi spiller lidt på kampen, Mikkel. Hvad siger du til Brøndby Vestsjælland? Vestsjælland er kommet bedre i gang, men der er bare aldrig særlig mange mål i Brøndbys kampe. I hverken den ene eller den anden ende, så jeg er under 2,5 mål. Ja, som du siger, Vestjylland er kommet godt i gang. De øjner altså lige pludselig de to hold foran OB og Esbjerg. Jeg tror faktisk ikke, de taber, når de kommer til Brøndby, så jeg spiller en halvkandidat en kryds 2. I beg to differ, fordi Vestjylland de spiller deres vigtigste kamp i deres historie nogensinde. Det er en returopgør i pokalturneringen om ganske få dage. Jeg tror slet ikke, de kan lade være med at spare kræfter her, fordi det der håb om at blive oppe, det er forduftet. I min bog, Brøndby vinder, og de kommer til at vinde til 0. Ja, lidt uenighed her i studiet. Det er jo altid fint, når vi snakker fodbold. Så må vi se, hvem er der får ret og får lidt penge tilbage på kontoen. Hop ind på unibet.dk og find alle spilmulighederne fra Brøndby mod Vestsjælland og se, om du tror på Per, jeg eller måske Mikkels få mål i kampen. Det kan i hvert fald bruges, uanset om det er det ene eller det andet hold, der vinder.